i Darfur i en af FN's bunker, hvor konflikten stadig efter 12 år. Den startede i 2003, da nogle oprørere begyndte at gå mod regeringens diskriminerende politik og kæmpe for mere politisk indflydelse. Dette medførte en langvarig konflikt, der har kostet mellem 300.000 og 400.000 menneskelivet og fordrevet over 2 millioner fra deres hjem. Lige nu er Darfur en region med autonomi, og der er våbenhvile mellem oprørerne og regeringen. Men der er oprørsgrupper som SAF, der ikke overholder den her våbenhvile, og hvilket gør det svært for oprørerne og regeringen at få indført fred. FN har gennem mange år prøvet at løse konflikten her i Darfur, og fik i 2007 lov til at tage de første skridt og kunne sende fredsbevarende styrker til landet. Der er dog stadig lang vej til varig fred. Det er FN's Sikkerhedsråds opgave at finde løsningen på konflikten. Blandt rådets 5 faste medlemslande, der i øvrigt har vetoret, træffes vigtige beslutninger om Darfurs fremtid. Derfor er der stadig fredsbevarende styrker i Darfur, og FN sender fødevarer og flygtninge til landet, samt prøver at stille de skyldige til ansvar. Trods det er der stadig massive mord og fordrivelser. Landets præsident Omar Hassan Ahmad al-Bashir er anklaget for folkemord, men han kan ikke stilles ansvar, fordi han stadig er landets overhoved, så derfor er man nødt til at vente til han ikke er det længere. Darfurs regering mener i øvrigt, at de selv kan løse konflikten og ikke vil have hjælp fra FN. Men realistisk set kan de ikke klare det selv, og derfor må de begynde at samarbejde med FN. Tak. Tilbage til studiet. For det lige at afbryde